Vi kom lige forbi, og det er fordi vi må ikke mangle i et opera-potpourri. For jeg har en plan. Vi stjæler et land. Skide godt, Egon. Du skaffer en vand. Ja, så. En ost og en spand. Skal nok. Pas på politiet, for de er på vagt. Alting det er timet. Det var det lagt. Planen er så fin. Bagmænd bliver til grin. Når herr Olsen åbner et Franz Jäger fra Berlin. Men så går det skidt. Og selv beslidt. Og Benny og Kjeld må klare sig selv. Men Egon har planer, så snart han slipper ud af sit tur. Og skurken aner, at det er ham, der nu skal få tur. Bajeren bliver tom, mens vi hører om, hvordan vi kan snuppe de andre skurkes ejendom. Harry Dynamit må hjælpe os lidt. Vi snød dem og snød, og hævnen er sød. Nå, der er I. Det siger jeg dig, Egon. Vi har fundet os i meget fra din side. Ja, ærligt talt, Egon og Kjeld og Benny for den sags skyld. Altså, kalder I det her at optræde på det kongelige teater? Gud fader bevares. I står jo bare her i foyeren som en flok gårdsanger. Jamen, så har I vel også tænkt jer, at stakkels lille børg, det uskyldige væsen, skal gå rundt med hatten. Kan man vel endelig få lov at få den knallert? Ja, og hvad gør I? I synger. Se, nu kommer for eksempel politiet og Bertel Haarder. Hvad gør vi? Hvad fanden, Egon? Har de nu taget røven på dig igen? Ti stille! Må jeg være fri? Jeg er omgivet af lusede amatører, hundehoveder, hængerøve, socialdemokrater. De har ikke noget på os. Syng! Skal nok. Ja. Prøv at spille glad. Strømmer rød på rød. Holmer Jensen, der er assistent af 3. grad. Hvor ender nu sagen? Ministerplan! Vi er Egon en mand, og bryder på vand. Vi næsten fortryder, vi lavede et bræk. Men er man forbryder, må man være fræk. Nu ser vi farvel, og går hjem til Kjeld. Børge og Yvonne, det savner vi alligevel. Og livet er godt, med penge lidt småt, men heller gæld. En tidlig skæld.